Verbale overgreb fra vrede borgere er en del af dagligdagen for medarbejdere på Amagerforbrændingens 8 genbrugspladser rundt om i København. Ledelsen går nu nye veje for at løse problemet med en metode, der er baseret på den gamle japanske kampkunst, Aikido. Filosofien i Aikido er, at man møder angrebet eller konflikten uden aggression og uden intention om at kæmpe imod eller om at fortsætte kampen. Og kan man møde sin angriber med accept og anerkendelse, ophører konflikten med at eksistere, og det skaber rum for nye muligheder. For eksempel som under træning af rullefald, hvor 2 genbrugsvejledere ruller deres træner Helene Eriksen fra side til side. Pludselig står hun på alle 4 som suget fast i gulvet, uden at kæmpe imod de andres skub, men fast besluttet på ikke at ville rulles mere, og det bliver hun heller ikke. Udover de fysiske øvelser på gulvet underviser trænerne i teori om konfliktforebyggende og konfliktnedsættende kommunikation. På den måde skulle genbrugsvejlederne blive godt rustet til at undgå, at situationen spidser til næste gang han eller hun står over for en vred eller utilfreds borger.